Hobro er en travl by. Hobro er en by med meget trafik. Mange generelt oplever problemer med at nå deres aftaler og komme til tiderne i byen. Derfor har vi sat os for at undersøge, hvad både lokalpolitikerne og borgerne synes om dette problem. Nu opfatter jeg ikke som et problem. Jørgen oplever ikke trafikken som noget stort problem i Hobro, men det der skal igen mange andre, der gør. Oplever I, der er et problem med myldretrafikken? Ja, man kommer tit for sent. Er I andre omveje nogle gange for at undgå trafikken? Ja, det gør vi, hvis det er muligt. Oplever du lang ventetid, når du kører igennem byen og sådan noget? Alt for lang. Alt for lang. Oplever du, der er et problem med det? Et meget stort problem, synes jeg. Så har vi hørt noget fra borgerne i Hobro, så jeg synes, vi skal høre fra lokalpolitikerne her i Mariagerfjord Kommune om det. Har I snakket om det i jeres parti? Det har vi. Kører du selv igennem myldretrafikken i Hobro? Helst ikke. Hvad kunne så et løsningsforslag være til det her? Det hører vi lige lokalpolitikerne om. Omfartsvej er helt klart en løsning. Og det er, at man kan lave en omfartsvej overfor. Der var nogen, der snakkede om en luftbro hen over byen. Så hvordan løser vi problemet med trafikken i Hobro?